den overhovedet tændt? Ja. Den er helt lydløs. Den drejer sgu næsten af sig selv. Hvis jeg kører lidt for langt herover, så retter den selv op. Er det hvor meget, man kan give den, eller hvad? Kan du se? Nej, det er hvor meget, 100%. Hvor meget du trykker ned. Jeg er jo en hund for en god cykel, men hvis jeg kunne vælge mellem de to, så havde jeg nok taget bilen her. Hvis jeg skal være helt ærlig. Også fordi, at det er også, altså, det havde været andet, hvis det var en benzinbil. Men her er man også god mod miljøet. Og samtidig så, altså jeg har aldrig prøvet en elbil, men det virker ikke til, at den er dårligere end en normal bil, umiddelbart. Når du går ud af bilen, så kan du lige sige, hvad temperaturen skal være i bilen, når du sætter dig ud i den igen om eftermiddagen. Tænker jeg. Når det er, ja. Når man vågner, så man skal ind i en kold bil, ja. Lige varme den op. Så er den klar på den rigtige temperatur. Ja. Måske. Det er smart. Det kan også være, at jeg bare er helt galt på den. Komfort. Er det den, vi skal ind på? Ambientlys. Lige præcis. Okay. Så kan vi skal selvfølgelig flere farver. Det skal vi bede om. Det er faktisk syg, den her bil. Ja, der har du nogle vilde ting. Ej, der var lys ellers. Der var lidt. Ej, jeg synes, nu er jeg ude. Nu havde jeg fornøjelsen af at køre den jo, og jeg synes, det var vanvittigt. Altså, både lynhurtig og lå godt på vejen, og havde nogle sindssyge detaljer inde i bilen også, hvor man kunne styre lys og sædeinstallationer og alt muligt, så det var en fornøjelse. Til jer, der vinder konkurrencen, så har jeg sgu noget at glæde jer til. Det er en sindssygt lækker bil, og ja, I skal nok få en god tur med nogle gode accelerationer.